Ja, fedme. 1. Fedmeprogram 1. Ja. Nej, det er det, jeg siger til Kim. Her kamera. Hej, hej. Hej, hej. Jeg vejer til dato 126 kilo. Nu er jeg i gang med... Og i dag er det den 26. Nej, det er den 22. maj 2009. Jeg er gået i gang med sådan et Ali-program. Det er sådan noget her. Det er Ali. Bum. Spis og tyk dig sang. Og spis godt. Og det gør jeg, hvis jeg ikke holder den og spiser for meget fedt, ja, så ender jeg ude på lokum og skal skide med alt det, og det har jeg ikke lyst til. Og nu har jeg sagt til Kim, nu i dags dato var 126 kilo, og fra dags dato, jeg kommer aldrig nogensinde til at veje 126 kilo igen. Og må vi lige få et billede af... Ja, af dunken? Af dunken. Ja, lige et øjeblik, så skal jeg være der. Ja. Høj! For sag. Nej, jeg har ikke fiskeøje på. Jeg kan ikke få den hele med. Men det gør ikke noget. Derfor går jeg vej. Så det er det. Ja. Så det. Og du er velkommen til at lægge den ud på YouTube.